Hej alle sammen. Hej, og velkommen til denne video. I dag spiller vi spiller Wii Party igen, og vi spiller de her minispil, ligesom vi også gjorde sidste gang, fordi dem synes vi faktisk var rigtig sjove. Ja. Hvad laver du med det? Nå, så vi med på denne video, det skal nok blive sjovt. Ja. Ja. Det skal vi da. Ja. Vi spiller battle igen, ikke? Det var meget sjovt. Og vi spiller til 5. Ja. Vi spiller til 5. Er I klar? Runde 1. Jeg er helt klar. Så er vi klar. Please. What? Vi skal skyde. Vi skal skyde mod ting, der flyver i luften. Er I klar? Vi skyder på A-knappen. Vi sigter her. Har vi skærmen af, og så sigter vi. Er I klar? Ja, men jeg tror, det er dårligt. Er I klar? Vi fik lige mange point. Hvem vinder så? Jeg har nul. Nå, så er det to. Okay. Det er fordi, man skal ramme sin farve. Nå, jeg ramte helt som blå. Jamen, jeg skød også på gul og rød og hele, og så fandt jeg ud af, at man skulle ramme sin egen farve. Ja. Så er jeg jo ikke vundet. Det må jeg undskylde. Nå, lad os se. Kom så med noget godt. Kom, så kan lade Vi finder ud af det. Nej, hvad laver jeg? Jeg ved ikke. Ej, hvor er du god, mand. Ej, Sofia. Det er for god, mand. Ej, hvad sker der for mig i dag? Det gik så godt sidst. Ja, vi ved ikke, hvad det sker. Nej. Det kører altså overhovedet ikke. Gjorde det, ja. Ej, hvor er det god. Så vinder Sofia. Ja, ja, ja. Nej. Far, flot. Hvor er du god, mand. Du er flot. Så kører vi videre. Nå, mand, så må vi lige have dig på skolingstavlen. Ja, det kan jo ikke gå lidt væk, men jeg er også med dig. Jo. Vi skal samme puslespil. Nej, okay. Jamen, du skal bare, hvis du siger dig, så skal du gøre det der. Skal vi tage din egen farve? Jeg tror bare, du samler et eller andet. Jeg kan ikke finde noget op. Åh, nej. Ej, slip den her. Er det mig, der har den? Ja, det er dig, der har den, mand. Det er mig, der vil have den. Ej, passer den ikke? Ej, det er den, der er rigtig god. Ej, ikke den. Den her. Hey. Sådan der. Hallo, jeg fik ikke den. Jeg kom på en del første plads. Hun er ikke engang begynder. Nej, hun er ikke begynder. Hun er jo super god. Det er computeren, der spiller den gode der. Hallo. Og vi har sagt, at hun skal være begyndende, men jeg ved ikke, hun er meget god, han begynder. Jeg ved ikke, hvordan det er også. Hallo, ja. Jeg må også have. Godt, lad os se. Boom! Nå. Hvad er det? Ja, det er... Og du skal trykke på A. Når den er så tæt på dit hoved som overhovedet muligt, ikke? Ja. Trykker vi på A-knappen, når den er så tæt på hovedet som muligt. Eller? Det var bare en hurtig runde. Kan vi ikke prøve igen? Nej, det var den. Det var den hurtig.
så er vandet altså, vi spiller til 5, så vi har ikke gået med noget. Jeg vil også have ja, det kan du godt forstå. Jeg vil også gerne. Du har da kun lidt af. Så prøver vi igen. Ej, det er sjovt. Ej, hvordan gør vi det? Vi skal skære... Er det grøntsager, vi skal skære? Okay, vi skal gøre snart. Ja, jeg tror, vi har... Vi skal gøre snart. Ja, det gør vi. Ej, du var så tæt på, Malle. Undskyld, jeg vandt. Der gik desværre noget galt. Så vi mistede lige forbindelsen til vores remote. Ja. Så spillet er slut. Vi taler lige sammen her bagefter, hvem det var, der vandt. Men vi vil jeg tror faktisk, det var mig, der vandt. Ja, men vi vil så gerne lave videre. Ja, vi vil gerne have lavet den færdig, men, ja, men nu kan vi. Pokker så også. Jeg tror faktisk, jeg fik flest point. Nå, vi prøver igen. Nå, vi spiller åbenbart, så vi prøver igen. Igen? Hvorfor? Jamen, det var jeg nødt igen. Er det skydespil? Ja, vi skal skyde... Nej, skal vi skyde? Vi skal skyde en hund, eller? Nej, vi skal skyde billeder af en hund. Skøj! Ja, der er noget, okay. Kom her. Jeg har du taget billedet? Ja. Der var et der. Kom så her. Hvad er det der? Hvad fik du billedet? Der plejer det godt lidt. Ej. Jeg fik et billede mere. Jeg fik et virkelig godt. Gør det? Ja. Det var godt lidt. Hallo. Hvem er? Jeg fik kun et billede. Hallo, hun er nærmest. Den bevæger sig hele tiden. Hvem tog den? Se, jeg fik kun ét billede. Hej. Var det dig, Sofia? Ja. Det var dig, der vandt. Jeg fik kun ét billede. High five. Jeg sagde jo, ja. Ej, det var sygt svært. Jeg fik kun ét billede. Jeg prøvede så meget, at jeg ligner en nisse. Og den var så lang pang. Ja. Den gad ikke med den der røde knap. Jeg ligner jo en nisse, men tak til hjælpen. Jeg kunne tage dine øjne. Ej, så var jeg bestemmer her. I øvrigt, hvis der er nogen, der har idéer til andre spil, vi kan spille, som I synes kunne være sjovere, at vi spiller, så skriv ja. Nogle kommentarerne. Så spiller vi skriv det ned i kommentarerne lige nu. Ja. Tak. Nå. Yes. Ej, det er så. Fodbold. Fodbold. Så er det mig. Hvad fanden er det dig? Ej. Hvordan gør du det, mand? Det er bare dig. Hallo, jeg tænker ikke engang til. Ja, sådan. Hvad nu? Nej, jeg gjorde det for sent. Nej. Så. Åh, du gode. Ja, sådan. Nej, jeg fik... Åh, du gode. Fejl. Ja, det er fint. Ja, nej, skal jeg sige flot til oh. Mia? Nej, jeg nåede det! Nej! Åh, Mia. Mia har lavet kompon. Ej, jeg var for tænkt på den. Nej! Jeg skulle ikke det. Nej! Jeg har engang fået nogen på en. Mia? Nej. Den tager far! Jeg fik ikke engang et mål! Jeg fik ikke engang et mål! Men jeg fik to. Nå. Kan det ikke være det der? Kom igen, Malle. Det er jo ikke meget, der bestemmer at spille med. Det skal vi lige. Ja, det står lige. Sådan er vi. Er I klar? Ja. Vi skal sjovt. Er det ikke corona? Nej, hvad er det? Er det ikke corona? Helikopter. Vi skal styre helikopteren til der, så skal du samle så mange mi. Karakterer op. Hvad er det? Min karakter, det er dem, der går rundt. Hvordan fanger man dem? Med to knapper. Kun det? Ja, du tror på to, når du er over og inden, du kan samle op. Men hvordan tager man dem op? På to knapper. Og hvordan styrer man? Jeg prøver. Ja, jeg fik en op. Ja. Kom her. Ja, jeg fik en op. Hvad er det?
Nej, hun er god. Det skal man have. Hvordan man gør. Nogle gange, så er det. Jeg har ikke prøvet at spille den før, så det er helt nye for os. Er det spændende? Nå, er I klar igen? Og så vender vi alt. Så vender jeg. Og lige lidt væk. Hvad er det? Og lige lidt væk. Ballon. Cookies. Vi skal køre ind i flest balloner, tror jeg. Ja, ja, ja. Og så kan du bare køre sådan. Så bliver det bare. Nå, du skal køre på to. Jeg får en. Jeg får tre. Jeg får to. Vi har allerede fået fire. Ja, det er ikke nok. Åh, der er en problem. Den har vi gjort. Min gider ikke så meget. Min er irriterende. Den bliver bedre. Min kører så meget i bækken. Oh my god, guys. Måske skulle man, jeg ved ikke om der er bakke der på, så man kunne bakke. Det kan være der i gang. Ja. Jeg har tålt sig på en tid, jeg prøver. Ja. Vi skal tage billeder af folk, der er glade. Hvad skal man ikke tage sure? Dem skal man ikke tage billeder af, så tror jeg. Er det ligesom okay. Før, ligesom det med huden? Nej, du gør sådan her. Ja. Og så trykker man på to. Så trykker han på 2, trykker han så bare 2. Nej, på A-knappen. Nå, vi skal tage billedet, når flest ser glade ud, tror jeg. Okay. Ej, jeg så et bord, det var så. Jeg forstod det ikke. Ja. Malle vand, tror jeg. Malle, du vandt. Ja, det er det. Nej. Han der er sur over, jamen jeg fik flere. Ja, men der var flest, der var glade. Det ved jeg. Ærlig. Nå ja, okay. Det var meget sjovt. Runde 6. Runde 6. Åh, vi skal bære gaver til juleaften. Hvorfor er det England? Okay, er I klar? Skal I bære gaver sammen? Nå, vi skal bare have sådan et vindue. Vi skal få børnegaverne. Så kan vi have sådan et vindue. Så starter vi. Hvordan går den? Der er nogen, der skubber til mig. Tak, Mia. Nå, men tak fordi I så med. Ej, og som sagt, hvis I har et eller andet spil, som I synes kunne være sjovt at se at spille, så skriv det ned i kommentaren nede under. Så kan det være, at vi spiller det næste gang måske. Så tak fordi I så med. Hej. Tak fordi I så med.